Så har fundet ud af, at han er blevet dræbt med et stikvåben, formentlig en kniv. Vi kan så se, at det er indtil videre, som vi kan se, at han stod ved at ske fra omkring midnat og så frem til morgen her, hvor det er klokken 08:08. Retsmedicinerne blev tilkaldt, og de kunne over middag konstatere, at der er tale om drab. Politiet har ikke fundet gerningsvåbnet og har ingen mistænkte i sagen. De kan endnu ikke sige noget om motivet. I aften skal det være, og det vil ske. Igen og igen. Det skal ske. Hvad fanden, mand? Fuck det her pis her, mand. Vi lærer alligevel ikke en fucking skid. Jeg har den der fucking mad. Come on. Det er noget lort, det her, mand. Altid skal vi lave alt muligt lort. Jeg får psykose der. Ja. Fucking pis, det er så fucking kedeligt. Jeg overgår ikke at læse det her. Skal du ikke lave noget andet i dag, så, mand? Vi skal jo også snart ude i sommerhuset, at det ligger henne. Det ligger ude i skoven. Så vi skal bare, tage bussen derude. Du ved, så godt nok, der er et rimelig langt stykke at gå, men fuck det, men der kommer ikke nogen der. Nå, er det sådan helt afsides, eller hvad? Ja, du skal ikke tænke på naboer, eller nogen, der ringer til politiet, hvis der er alarm, og hvad fanden der sker. Hvad for en bus, siger du? Sådan 2 år eller sådan noget. En 2 år? Ja. Nu mødes vi bare hernede senere. Nu er vi snart fri, så mødes vi en gang ud eftermiddagen. Ja. Skal vi have et streg? Er du sindssyg? Det var sygt, det der. For satan, mand. Det var sådan noget, dreng. Jeg tænkte på det der med, der var jo de her mor herude, Lumby-Krat-morerne, med de her mennesker, der blev fundet hængt op i træerne, mand. Det er smadret nok. Og det var altså sådan, low-life junkier, du ved. Altså, det var ikke nogen folk, vi savne alligevel. Er det så ikke lidt nøje? Hold nu kæft, mand. Er du begyndt at blive ud af pikken, eller hvad? Hvis så kommer nogen her, så smadrer vi sgu da bare de bøsser. Det kan ikke være så svært. Det er sgu da stadig lidt nøjende at være så tæt på, hvor der er sket sådan noget. Nu synes jeg lige, du skal lukke røven i gang og tage noget fucking coke og komme videre i livet. Her. Fear causes tremendous tensions in the body. If you can't relieve those tensions, why can't they become strong enough to kill you? There's something inside every frightened person that's as solid as steel, and probably stronger. Hvad fanden? Ligger du og sover? Jeg skulle da ikke komme herop for at suge mig selv. Hvad fanden laver du, mand? Det ligger sgu da og sover. Meget coke tilbage. Jamen, klokken er sgu da meget. Vi skal sgu da også op i morgen. Ja, røven. Så lad mig sove. Vi skal sgu da også lige have røget den her. Ja, jeg skal bare sove. Det må være det der blod ud af pikken. Nå. Oliver, ligger du nu også og sover? Jeg troede vi skulle ryge. Ryge selv en fucking joint, det er en fucking junkie. Fuck dig.
Emil! For helvede! Der er nogen udenfor! Hold nu kæft og lad mig sove. Fucking seriøst! Jeg kommer fandme ikke tilbage og redder din røv. Kom frem, din kælling, og kom og smag lidt på mit jern. Har du set Malik? Nej, det var han ikke derinde. Nej, han er ikke inde på hans værelse. Måske han er ude og ryge. Ja, vi kan prøve at gå ud og kigge. Ja, det var fandme syn i går. Med lygter, ligger han stadig derinde. Nej, men jeg kunne ikke se ham. Nu skal jeg trykke her. Ja. Ja, der er sgu ikke nogen steder at tage hen. Nej, det er helt ude i ingenting. Men han var der også i går. Han må være nok bare gået en tur. Jamen, jeg så ham også. Han faldt i søvn dagen før også. Han var helt væk. Fuck, mand. De har hugget hovedet af ham. Hvad fuck er der sket her? Kan du se? Min kammerat, han blev myrdet. Det er på Sædervej 22. Ja. De sender en vogn med det samme. Nå, men vi har sikret beviser for jeres lille ven dernede. Der kommer ikke til at ske yderligere lige foreløbig. Ja. Og I kan bare gå ind og... Skal vi så bare sidde og vente her? Ja. Kommer nogen og henter os, eller? Altså, jeg skal nok lige være i området. Ja. Så I kan være sikre på, at der sker ikke mere i aften i hvert fald. Okay. Det er godt at høre. Tak. Men, Tak for det. I må have det godt, og vi kigger på det senere. Tak. Vi må håbe om politibetjenten kan passe på os. Ja, det kan godt være, at han kører rundt og leder efter ham, men han kan være overalt. Ja, jeg ved jo ikke, at det er et stort område, han gemmer sig. Det kan være, at han kommer tilbage. Ja, det er også sket før herude jo. Ja, hvorfor skulle han bare lade det være ved Malik? Ja, præcis. Vi kan ikke blive her. Jeg ved godt, der er langt ud til andre, men vi må være afsted. Ja, vi skal væk herfra. Jeg tror jeg skal ikke blive her, nej. Du må tage at komme afsted. Jo, sikkert. Jeg går lige ud og pisser først. Okay. Er det? Emil! Hvor fanden bliver du af? Emil! Fuck det her pis, mand. Det er for nøjeren, mand. Du er blevet i hytten, det sagde jeg jo til dig. I push my fingers into my eyes. It's the only thing that slowly stops the... Ja, nu filmer men jeg er ikke klar endnu. Skal du have en pizza? Hvad er det der, Oliver? Det er sauce. Det er gravy. Hvad har du brugt det til? Hvad jeg har brugt det til? Det er creme fraiche.
Ja. Vil du filme derfra, eller hvad? Det kan vi godt bruge. Tænk, det går flaske. Okay, skal vi køre?